Hvad laver vi, Jacob? Vi starter med at skrue sternfoden på, så den er klar til at blive monteret med randjern, og de kan blive passet til det fald, der skal være. Og hvis man ikke skal have randjern, så monterer man selvfølgelig bare den her og fortsætter med de andre dele. Men det her det er starten på taget, det der giver retningen. Når man monterer det, så skal man sørge for, at man har monteret klodsen i bunden korrekt. Og hvis man vil have, at udhængsbrænderen ligger glat med, så skal man jo lige huske at føre den derud, inden man skruer den. Og så tager man ganske simpelt sit randjern, og så er der lavet nogle udskæringer, der gør, at man ret enkelt kan bøje den væk fra hver side, og så kan man skubbe randjernet ind til den bearbejdning, man nu har, og så fastgøre det i de to flancer, der er forberedt til det. Vi monterer pladerne, og der bruger vi selvskærende skruer, som går ned i begge plader og binder dem sammen, og de er lette at håndtere i en plade. Bare ikke særlig meget og forholdsvis stabile. Man lægger dem oven på de andre, og så er den styret i den, der allerede er monteret i højden. Så det måler jeg af. Gerne ud fra det, hvor man skal skrue og fiksere den. Og det skal man så gøre de steder, hvor der er spær. Der giver man den en skrue. Og pladen er så stabil og og ret, så man kan sikkert måle alle steder. Man skal bare skrue fast, og man sørger for, at der er mellemrum, som altid. Og så samler man de to plader i det stykke, som er uperforeret. Og sørger for, at de passer til tagstenene ved at bruge en skabelon. Vi er kommet hen til enden af taget, og så lægger vi pladen på, markerer hvor langt stumpen skal være herfra, derud, tegner op og bruger enten en pladesaks eller en klipper. Sådan. Efter vi har lavet sternfod og lagt undertagsplader, så skruer vi alle flyverstøderne sammen. Vi sørger for at holde pladen nede, sådan at der ikke kommer vand ind, og at stenen ikke kan løftes. Den første skrue sætter vi ned, og den næste skrue der. Så er det låst. Tæt. Og vi er ved at måle op, sådan at vi er sikre på, at vi får det lukket af, og at der kommer en luftspalte, som muliggør den cirkulation, der skal til for at ventilere hele hulrummet. Og ved at gøre den sidste plade fast, som er skåret til, det er den afskæring her, sættet, som vi har brugt dernede under til at støtte den af med. Normalt ser pladen jo sådan ud. Så det aller sidste stykke, som man færdiggør taget med. Sæt den om udhæng, så når vandet bliver lidt ned til tagranden. Gør vi med plader, der er lavet i overmål på undertagsprofil. Vi har målt hele taget af, så vi har fundet dækbredden, og vi har målt taget af også op langt, så vi har fundet lægteafstanden. Og nu lægger vi kanterne, sådan at vi har noget at lægge resten af taget ud fra. Så sætter man sin binder på. Den sætter man ned om den kant, man har hernede. Lægger den ned over stenen, og så stikker man den ned under den anden, og så er stenen fuldstændig låst og kan ikke rykkes fra side til side. Ja, vinduet går cirka dertil. Ja. Og nu har vi så et tagrendemodul. Det har ikke huller i underkanten. Så alt det vand, der måtte komme her, det løber rundt om hjørnet og ud på det almindelige tag. Jeg lægger den sidste plade på for i dag. Vi er nået op til kip Er vi glade? af taget. Ja, Vi er begge to glade. Det går godt. Det er gået rigtig godt hele vejen, og vi har lavet vindueshuller. Vi har lavet afslutninger langs med vindueshullerne og fået det til at passe. Så laver vi kippen af huset, og lige så snart den er lavet, så er huset i princippet tæt.